여기만 헷갈리자. 빨리 가자. 이제부터 애들 이제부터 갈 거. 뭐 이제부터 가. 너무 의식, 너무 카메라 의식이 좀 너무 무섭더라. Hej alle sammen. I dag er vi taget op på Hallasan, der er det største bjerg i Korea. Og vi er taget af den rute, der hedder Songpanak. Det er vist nok den letteste af de to ruter, der går hele vejen op til toppen. Men den er også den længste. Den er måske 9,1 km. Ja. Og de siger, at det tager 9 timer at komme op og ned. Jeg har ikke rigtig noget ubo, så jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået, men jeg føler ikke, der er gået så for meget lang tid. Men ja, der er helt mange mennesker. Rigtig mange midaldrende mennesker. Rigtig mange kvinder, som jeg ikke er så vild med. De kan godt være lidt skrappende, når de går forbi. Men ja, det var meningen, at det skulle regne men, og være overskud, men op på toppen her, der er det fint, og der er okay god udsigt. Yeah. Men jeg har lige en kilometer, til jeg er helt vejen op på toppen. Lige pt. Der er ved et observatorium. Der er et krater, som jeg lige har gået forbi, fordi der er en vulkan, men jeg tror, det er noget med, at det er pænest, hvis det er pænt på noget som helst tidspunkt, når der er vand, og der er ikke noget vand, så det er bare sådan en mur. Men ja, 1 kilometer til, og så 9,1 kilometer ned igen. Yes. Jeg tog fejl. Der var 1 kilometer til det næste stop. Der var så 3 kilometer hen til toppen. Jeg er i gang med den sidste kilometer. Og den består kun af trætrapper, der har den helt forkerte til en højde. Så det var super fedt. Jeg tror, vi er over 1 kilometer og 800 meter højde. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg skal bare op på toppen, og så skal jeg ned igen. Så skal jeg sove. Ej, jeg skal bade, så skal jeg sove. Jeg kom derop. Jeg vil aldrig gøre det igen, nej. Overhovedet ikke. Udsigten er meget flot, og der er sådan et krater bag mig, som I måske kan se. Men ellers vil jeg aldrig gøre det. Den sidste kilometer med de der trapper var rent helvede. Og før det, der var der sådan et lille stykke med stentrapper, og der er bare en masse små insekter, som jeg havde. Insekter, der faktisk ikke er så små. Det er sådan kæmpe fluer eller kæmpe myrer, der kan flyve. Jeg er ikke helt sikker. Men ja,
pausen der. Nu er der pause. Nu er der pause. This stop is Jeju Medical.